Hej og velkommen her til min kanal og til denne her video, som jeg er glad for, at du har trykket på og har været vist interesse for. I den her video vil jeg tale om den opdagelse, jeg har gjort mig personligt, om hvem Bibelens Jesus egentlig er. Og jeg vil starte med her ved siden af mig at vise et screenshot fra Vågn op fra 2006, fra september måned, hvor de skriver her, at du kan lade andre fortælle dig, hvad du skal tro og mene, men du kunne også selv undersøge nogle af vidnesbyrdene og drage dine egne slutninger. Og det er jo sandt, det gælder på alle områder, sådan en sætning her. Vi skal selv drage vores egne slutninger. Og det skal vi jo selvfølgelig gøre ud fra Bibelen, som er Guds ord, og som er det eneste inspirerede ord, vi har. Alt andet er jo menneskers tanker og spekulationer. Så i den her video, der vil jeg gå igennem nogle fantastiske passager, som løfter sløret for, hvad Bibelen egentlig har at sige om Jesus Kristus og om hvem han er. Og jeg vil udelukkende bruge Ny Verdenoversættelsen. Og her ved siden af mig vil jeg vise nogle screenshots, som jeg har taget med iPad'en fra JV Library. Så jeg vil starte med den første her. Skal vi lige. Og det er fra 2. Korinther kapitel 11. Paulus han skriver her i vers 4. For det er sådan, at hvis der kommer en og forkynder en anden Jesus end ham, vi har forkyndt, eller I får en anden ånd, end den, I har fået, eller en anden god nyhed, end den, I har taget imod, så finder I jer pænt i det. Paulus taler altså om, at der allerede dengang var nogen, som forkyndte en anden Jesus, end den, som de forkyndte, altså den bibelske Jesus. Og det er jo også en kendsgerning i dag, at vi ser mange forskellige Jesus blive forkyndt i forskellige kristne retninger. Men der kan jo kun være en sand Jesus, og ham finder vi altså selvfølgelig i Bibelen. Og det var sådan lige for at komme ind på, at Paulus altså nævner det, at Jesus kan blive forkyndt på en forkert måde. I Judasbrevet vers 3, der skriver Judas der, at om den tro, som en gang er blevet overgivet til de hellige. Så troen, det var altså ikke noget, som skulle vokse i mere og mere, mere og mere lys og mere og mere forståelse. Den var allerede blevet overgivet de hellige. Den her sande tro, den var en gang for alle blevet givet, og det er selvfølgelig i Bibelen, vi kan finde alle de ting, vi skal bruge for at komme frem til nøjagtig tro. Så jeg vil starte her med den her passage fra Esajas kapitel 45, og der siger Jehova i vers 21, for uden mig er der ingen anden Gud, en retfærdig Gud og en frelser, der er ingen bortset fra mig. Det er jo Jehova, der taler. Og der kommer det første, der jeg lige stussede over, når jeg læste en skrift som det her. For hvis jeg slår op i 1. Johannes, i Johannes evangeliet, kapitel 1 og vers 1. Det kender vi alle sammen, det skriftet. Der nævnes jo her, at i begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var en Gud. Vi skal ikke ind på, om ordet var Gud eller var en Gud. Men vi skal ind på, at
ordet, altså Jesus, var en Gud, siges der her i Nye Verdenoversættelsen. Men hvis Jehova her i Jesajas kapitel 45 siger, at for uden mig er der ingen anden Gud, en retfærdig Gud og en frelser, der er ingen bortset fra mig. Jamen er Jesus så en falsk Gud? Det tror jeg ikke, at det er det. Jeg tror ikke, det er den slutning, vi skal frem til, ifølge Bibelen. Der er også kun én frelser. Der er ingen bortset fra mig, siger Jehova her. Og der er mange steder, jeg kunne slå op her i det nye testamente, men jeg har valgt lige at læse fra Titus brevet, kapitel 1 og vers 4. Der siges, til Titus et ægte barn ifølge en fælles tro, ufortjent godhed og fred fra Gud, Faren og Kristus Jesus, vor frelser. Så her kaldes Jesus for vores frelser. I kapitel 2 og vers 13, der siges der desuden, mens vi venter på det lykkelige håb og den store Guds og vor frelsers Jesu Kristi herligheds tydelige fremtræden. Så Jesu, vor frelser, Kristi Jesu tydelige fremtræden. Så Jehova siger, der er ingen frelser bortset fra mig. Men i det nye testamente får vi at vide, at Jesus er vores frelser. Okay. I Jesajas kapitel 48, der får vi at vide, at nu skal jeg lige se her med. Ja, Jesajas kapitel 48, vers 12 og 13. Det prøver jeg lige at læse. Hør på mig, Jakob og Israel, min kaldede. Jeg er den samme. Jeg er den første. Jeg er også den sidste. Ja, det var min hånd, der grundlagde jorden. Og min højre, der udstrakte himlen. Så Jehova siger her, det var ham, der skabte jorden og himlen. Og det er alle kristne også indforstået med. Selvfølgelig skabte Gud himlen og jorden. Men nu vil jeg så gå frem til start på hele ideen med den her video, fordi jeg vil forsøge at vise nogle passager, som fra det gamle testamente her, som faktisk bliver citeret i det nye testamente. Men ja, lad os prøve at starte. Det er fra salme 102 og vers 25-27, og der siges, for længe siden grundlagde du jorden, og himlen er dine hænders værk. De vil gå til grunde, men du vil blive stående. Som en klædning vil de alle slides op. Som en dragt vil du skifte dem ud. Ja, de udskiftes. Men du er den samme, og dine år slipper aldrig op. Det her, det bliver sagt om Jehova, kan vi se, når vi læser hele salmen. Det her, det er ord sagt om Jehova, at det er ham, der har grundlagt himlen og jorden. Så kan vi se herude i siden, der bliver henvist til Hebræerbrevet, kapitel 1, vers 12. Lad os prøve at gå over i Hebræerbrevet. Hele kapitel 1 i Hebræerbrevet handler om, hvem Jesus egentlig er. Men fra vers 8, der siges der, at med henblik på synden, og så kommer der et citat fra Gamle Testamente. Og det vers 8 og 9 er så et citat fra et andet sted. Men jeg prøver at læse det hele. Men med henblik på synden, siges der i vers 8. Gud er din trone i evighedernes evighed, og dit rige scepter er retsskaffenhedens scepter. Du elskede retfærdighed og hadede lovløshed. Derfor har Gud, din Gud, salvet dig med glædens olie frem for dine partnere. Og, siges der så i vers 10, så kommer der et citat mere. Men det er stadigvæk om synden, det her siges. Og det citat, der kommer nu i vers 10, det er det, vi lige har læst i salme 102. Så der siges videre om synden. Og du, Herre, har i begyndelsen grundlagt jorden, og himlene er dine hænders værker.
De vil gå til grunde, men du vil stå fortsat, og alle ældes de som en yderklædning. Og du vil folde dem sammen som en kappe, som en yderklædning, og de vil blive udskiftet. Men du er den samme, og dine år vil aldrig udløbe. Så, og der er også en henvisning til salme 102, vers 25. Men salme 102 handler om Jehova. Her i Hebræerbrevet kapitel 1, der får Jesus æren for de her ord. Det er om Jesus, de bliver sagt, de her ord, får vi at vide. Så meget interessant. Jesus bliver altså her identificeret med skaberen, med Jehova. Ja, og derfor vil jeg lige vise her fra Kolossenserbrevet kapitel 1. Og i vers 16 og 17. Vi kan se op i vers 15, der står om Jesus, at han er den usynlige Guds billede, alt skabnings første fødte. Han er jo ikke født af skabningen. Skabningens første fødte er jo ikke Jesus. Altså, det der menes med ordet første fødte er ligesom, for eksempel, kong David blev også kaldt den første fødte. Det ved vi, det var han ikke. Men Jesus er førstefødt i den forbindelse, at han har arveretten til hele skabningen. Det er et andet emne, men det er i hvert fald absurd at påstå, at Jesus skulle være den alt skabnings førstefødte. Min ældste storebror er min mors førstefødte, men skabningen har ikke født Jesus. Så det der menes er, at Jesus har arveretten til hele skabningen. Og det siges der også andre steder i Bibelen. For eksempel i Hebræerbrevet kapitel 1 og vers 3, tror jeg det er. Nå, men i vers 16 og 17, der står der så om Jesus: for ved hjælp af ham er alt andet blevet skabt i himlene og på jorden, det synlige og det usynlige, hvad enten det er troner eller herredømmer eller regeringer eller myndigheder. Alt andet er skabt ved ham og til ham, og han er før alt andet, og ved ham eksisterer alt andet. Og ordet andet her, det står jo i sådan nogle parenteser, sådan nogle klammer, fordi det er et ord, der ikke står i grundteksten. Det er et indsat ord, som dem, der har oversat Nye Verdenoversættelsen, har sat ind, fordi de mener, at Jesus var det, der blev først skabt af Gud, og så har Jesus derefter skabt alt andet. Men havde Paulus været interesseret i at skrive, at Jesus havde skabt alt andet, så er der et ord på græsk for ordet andet. Men det var ikke det, han skrev. Jesus skrev, at for eksempel her i vers 17, vi kan se herude i siden, den græske tekst, der står her på engelsk: and he is before all things, and the all things in him it has stood together. Og vi kan se, hvordan det bliver oversat i andre bibler, hvor der står: and he is before all things, and in him everything holds together. Det her ord andet, det eksisterer ikke. Og det teksten faktisk siger, at Jesus eksisterede før alt, og at han har skabt alt. Så det var bare lige et sidespring. Men nej, det var ikke et sidespring. Det var faktisk en god pointe lige at få med her, fordi det her ord andet, det er sat ind for at ødelægge den sande forståelse. Selv i den allernyeste oversættelse af Nye Verdenoversættelsen, som lige er udkommet her for halvandet år siden, der har man endda fjernet parentesen om det her ord andet, således at man ikke engang opdager, at det er et indsat ord, som ikke findes i grundteksten. Men Jesus er altså skaberen ifølge hele det nye testamente. Så vil jeg gå videre til den næste. Og det er fra salme 68 og vers 18. Og her står om Jehova: du er steget op til det høje. Du har bortført fanger. Du har taget gaver i form af mennesker. Ja, end og genstridige, for at tage bolig i blandt dem. Ja, Gud. Så det er en tekst her om Jehova.
Det her vers bliver citeret af Paulus, og det gør han i Efeserne kapitel 4. Der skriver Paulus her fra vers 7, og jeg vil læse fra vers 7 til 10. Nu blev der givet hver enkelt af os ufortjent godhed i overensstemmelse med, hvordan Messias udmålte den frie gave. Derfor siger han, da han steg op til det høje, bortførte han fanger. Han gav gaver i form af mennesker. Men udtrykket, han steg op, hvad betyder det andet end at han også steg ned til de lavere områder, det vil sige til jorden? Den som steg ned er også den som steg op højt over alle himlene, for at han kunne give alt fylde. Så her identificerer Paulus altså Messias, Jesus, som den der giver gaver, som den der bliver citeret i salme 68 og vers 18. Han siger endda, at den som steg ned, er også den som steg op. I salme 68, der var det Jehova. Paulus identificerer den Jehova som Messias, som Jesus. Han siger selv, den som steg ned, er også den som steg op. Og der er endda henvist til Apostelgerninger kapitel 1 vers 9, kan vi se her, som henviser til Jesus himmelfart, da han blev løftet op og en sky tog ham bort fra deres øjne. Så meget interessant, at Paulus han vælger at citere sådan et vers fra salmerne om Jehova og mønter det på Jesus. Det næste sted, jeg vil vise dig, det er fra Johannes kapitel 12. Og den her gang vil jeg starte omvendt. Jeg vil starte i det nye testamente og bagefter vise citatet fra det gamle testamente. Her siges der i vers 37. Jesus sagde dette og gik bort og skjulte sig for dem. Men skønt han havde gjort så mange tegn for øjnene af dem, troede de ikke på ham, altså på Jesus. Så at det ord, profeten Esajas havde udtalt, blev opfyldt. Jehova, hvem troede det, de hørte af os? Og for hvem er Jehovas arm blevet åbenbaret? Grunden til, at de ikke kunne tro, er som Esajas ligeledes har sagt. Han har forblindet deres øjne og forhærdet deres hjerte, for at de ikke skal se med øjnene og forstå med hjertet, og jeg helbreder dem, og vende om, og jeg helbreder dem. Og her kommer nøgleskriftet. Vers 41. Dette sagde Esajas, fordi han, Esajas, så hans herlighed, og han talte om ham. Alligevel troede endnu mange af lederne på ham, men på grund af farisæerne ville de ikke åbent anerkende ham, altså Jesus, for ikke at blive udstødt af synagogen. Vi tager lige vers 41 og 42 igen. Dette sagde Esajas, fordi han så hans herlighed. Esajas så hans herlighed, og han talte om ham. Alligevel troede endnu mange af lederne på ham, men på grund af farisæerne ville de ikke åbent anerkende ham, for ikke at blive udstødt af synagogen. Så Johannes siger her, at Esajas så hans herlighed. Hvem var det, Esajas så? Ja, der er henvist til Esajas kapitel 6 og vers 1. Det prøver vi at gå over i. Og der siges i Esajas kapitel 6 og vers 1, hvem det var, Esajas så. I det år, kong Uzzia døde, så jeg Jehova sidde på en trone, der var højt og højt hævet, og den nederste del af hans klædning fyldte templet. Serafer stod over ham, hver af dem havde 6 vinger. Med 2 holdt de deres ansigt dækket, og med 2 holdt de deres fødder dækket, og med 2 fløj de omkring, og de råbte til hinanden og sagde, hellig, hellig, hellig er herrestyrkers Jehova. Hele jordens fylde er hans herlighed. Og dørtærsklernes tapper kom til at sidre ved lyden af den, der råbte, og selve huset blev efterhånden fyldt med røg. Da sagde jeg, altså Esajas, ved mig, for jeg er så godt som bragt til tavshed. Jeg er jo en mand med urene læber, og jeg bor blandt et folk med urene læber. Mine øjne har nemlig set kongen, herrestyrkers Jehova. Så ifølge Esajas,
så Esajas Jehova og hans herlighed. Ifølge Johannes så Esajas Jesus. Jesus' herlighed. Og alligevel vil, eller han siger, at mange lederne troede faktisk på ham, men de ville ikke åbent anerkende ham, for ikke at blive udstødt af synagogen. Og det har fulgt Jesu disciple lige siden. Hvis man anerkender, hvem Jesus er, så bliver man udstødt af whatever samfund, som ikke er på Jesus side. Så Jesus bliver altså her identificeret i Johannes kapitel 12 med Jehova. Det næste sted, jeg vil vise, det er fra Esajas kapitel 8 og vers 14. Men jeg læser lige op fra vers 13 af. Herstyrkers Jehova, det er ham, I skal holde hellig, og han skal være den, I frygter, og han skal være den, der får jer til at skælve. Og han skal blive som en helligdom, men også som en sten at støde an imod, og som en klippe at snuble over. Okay, Jehova skal altså blive en sten at støde an imod, og som en klippe at snuble over. Der er henvist her til mange skriftsteder, men til slut bliver der henvist til 1. Peter 2:8, som I kan se. Og lad os prøve at læse 1. Peter. Jehova skulle altså blive en anstødssten. Og her står i vers 7 og 8 i 1. Peter kapitel 2. Det er altså for jer, han er værdifuld. For jer, som tror. Men for dem, som ikke tror, er den selv samme sten, som bygmestrene forkastede. Og det ved vi jo af Jesus. Blevet hovedhjørnesten. Og en sten. En snublesten. Og en anstødsklippe. Vi tager den lige igen. Det er i vers 8, at der bliver citeret fra Esajas 8:14. Men jeg læser lige vers 7 og 8 igen. Her i 1. Peter kapitel 2. Det er altså for jer, han er værdifuld. For jer, som tror. Men for dem, som ikke tror, er den selv samme sten, som bygmestrene forkastede, blevet hovedhjørnesten. Og en snublesten og en anstødsklippe. Jamen, det var jo Jehova, der skulle blive snublesten og anstødsklippen. En sten at støde an imod, står der her i Esajas kapitel 8 og vers 14. Og en klippe at snuble over. Men Peter citerer verset fra Esajas 8:14 og skriver her, at det var den sten, som bygmesterne forkastede. Så det var altså Jesus, der var den Jehova, som skulle blive en snublesten, får vi åbenbaret her. Ja, undskyld, jeg kan se, billedet hakker, men den her computer er en lidt ældre model. Ja, jeg vil gå videre til den næste passage. Og det er fra 2. Krønikebog, kapitel 6. Og der siges i vers 30 om Jehova, du alene kender jo menneskesøndernes hjerte. Ja, Gud alene kan læse hjerter. Det har jeg også altid lært i min opvækst om Jehovas vidne. Kun Gud alene kan læse hjerter. Og der er endda henvist her, kan I se, i Jeremias 17:10, der står, jeg, Jehova, undersøger hjertet, rensager nyrerne, ja, for at give hver enkelt efter hans veje, efter hans gerningers frugt. Så Jehova er den, der rensager nyrerne, undersøger hjertet, og han er den alene, der kender menneskesyndernes hjerte. Men vi får en åbenbaring i åbenbaringen kapitel 2, og i brevet her til menigheden i Thyatira, Jesus, han sender jo 7 breve til 7 menigheder. Og til Thyatira, der siger han, dette siger Guds søn. Og så er der ellers nogle forskellige ting, han siger. Så kommer han ind på nede i vers 23.
Og hendes børn vil jeg dræbe med en dødbringende plage, så alle menighederne vil blive klar over, at jeg er den, der renser nyre og hjerte, og jeg vil give jer hver sær efter jeres gerninger. Men hov, der er endda en henvisning til Jeremias 17:10, hvor vi læser, at det kun er Jehova, der renser nyrene og som kender hjerterne. Men Jesus, Guds søn her, siger her, så alle menighederne vil blive klar over, at jeg er den, der renser nyrer og hjerter, som jo kun Gud kan. Så endnu en nytestamentlig åbenbaring om, hvem Jesus egentlig er. Jesus er den, der renser nyrer og hjerter. Han er den, Jehova, der renser nyrer og hjerter. Esajas kapitel 44, der siger Jehova, således her fra vers 6, eller i vers 6, således har Jehova sagt, Israels konge og dets genløser, herstyrkers Jehova, jeg er den første, og jeg er den sidste, og ud over mig er der ingen Gud. Så Jehova siger, jeg er den første, og jeg er den sidste. Esajas kapitel 48, der siger Jehova det samme. I vers 12. Hør på mig, Jakob, og Israel, min kaldede. Jeg er den samme. Jeg er den første. Jeg er også den sidste. Så det er rimelig klart. Men igen skal vi tilbage til åbenbaringen, eller frem til åbenbaringen. Og vi starter her i kapitel 1 og vers 17 og 18. Der siger Johannes, og da jeg så ham, faldt jeg som død ned for hans fødder, og han lagde sin højre hånd på mig og sagde, vær ikke bange, jeg er den første og den sidste og den levende. Og jeg var død, men se, jeg lever i evighedernes evigheder. Hvornår har Jehova været død? Jesus, han har været død. Så Jesus er altså den Jehova, der er den første og den sidste. Den levende, som var død, men se, han lever i evighedernes evigheder. Det er ikke Gud faren, der døde på Golgata. Det var Jesus, sønnen. Men han blev identificeret her som den Jehova, der er den første og den sidste, og der er ingen anden end ham. Vi skal endda videre til åbenbaringen kapitel 2, og i vers 8, der er det så et andet brev, eller til et brev til en af de andre menigheder, hvor Jesus han siger til skriv til menighedens engel i Smyrna, dette siger den første og den sidste, som var død og blev levende. Alle de her breve, der bliver sendt til de syv menigheder, er fra Jesus. Og han giver sig selv forskellige titler i hvert enkelt brev. Før kaldte han sig Guds søn til menigheden i Thyatira. Her til menigheden i Smyrna, der kalder han sig den første og den sidste, som var død og blev levende. Men det er Jesus Kristus, vi taler om. Eller som taler her. Til slut så skal vi hen i åbenbaringen kapitel 22 og fra vers 12 af og faktisk hele kapitlet ud. Der siges der, se, jeg kommer hurtigt, og den løn jeg giver har jeg med mig, for at give hver enkelt som hans gerning er. Jeg er alfa og omega, den første og den sidste, begyndelsen og enden. Så ham der kommer hurtigt, han er altså, han identificerer sig selv som alfa og omega, den første og den sidste, begyndelsen og enden. Og hvem er det så, der kommer hurtigt? Det får vi at vide nede i vers 20. Han som vidner om disse ting, står der, siger, ja, jeg kommer hurtigt. Amen, kom Herre Jesus, bliver der så svaret fra Johannes. Jeg læser det lige igen.
Han som vidner om disse ting siger, ja, jeg kommer hurtigt. Amen. Kom Herre Jesus. Så ham der kommer hurtigt, det er altså Jesus. Og oppe i vers 12 læser vi, se, jeg kommer hurtigt, og den løn jeg giver har jeg med mig for at give hver enkelt, som hans gerning er. Jeg er alfa og omega, den første og den sidste, begyndelsen og enden. Og han fortsætter med at snakke her, og så kan vi se igen, han siger, jeg, Jesus, har sendt min engel, og så videre. Det er Jesus, der taler, og han identificerer sig selv med som værende alfa og omega, den første og den sidste. Altså den Jehova, vi lige læste om i Esajas. Herfra vil jeg gå over til åbenbaringen kapitel 1 igen, fordi der nævnes alfa og omega en gang mere. Og her står i Ny Verden oversættelsen, jeg er alfa og omega, siger Jehova Gud, den som er og som var, og som kommer, den almægtige. Igen er det ham, som kommer. Vi har lige set i kapitel 22, at ham, som kommer, det er Jesus. Det er ham, vi venter på stadigvæk. Jeg er alfa og omega, står der her, siger Jehova Gud. Her har vi et skriftet, hvor at man i oversættelsen af Ny Verden oversættelsen har valgt at indsætte navnet Jehova. På græsk, i den græske grundtekst, der står der her Kyrios, altså Herren. Så i den græske tekst, der står der, jeg er alfa og omega, siger Herren Gud, den som er og som var og som kommer, den almægtige. Det her er ikke et citat altså det er ikke et direkte citat fra det gamle testamente. Der er til gengæld henvist til det gamle testamente, hvor at Jehova kalder sig selv for den første og den sidste. Men vi kan i hvert fald forstå, at alfa og omega, det er Jesus. Og Jesus er også Jehova. Jeg kommer ind på det her noget mere til slut, fordi det er svært at høre den slags, som jeg lige siger her, når man som Jehovas vidne hele livet har lært, at kun faren er Jehova. Men vi kan se her, at der også er henvist til åbenbaringen 21:6. Og i åbenbaringen 21:6, herude i siden, der kan vi læse skriftet. Og han sagde til mig, de er blevet til virkelighed. Jeg er alfa og omega, begyndelsen og enden. Enhver, der tørster, vil jeg frit give af kilden med livets vand. Da jeg læste det vers, der kom jeg til at tænke på episoden med Jesus ved brønden og den samaritanske kvinde, hvor han siger, hvis blot du vidste, hvem det var, der talte med dig, så vil du bede mig om vand, og jeg vil give dig levende vand, som, ja, det er nogenlunde det, han siger. Han siger i hvert fald, at det er ham, der vil give hende levende vand, eller livets vand. Så, og det er Jesus, der giver livets vand. Men her er det også, her er det alfa og omega. Herren Gud, den som er og som var og som kommer, den almægtige. Så det her viser i hvert fald mig, hvem Jesus egentlig er. Og nu vil jeg så gå over til studiebiblens, altså Ny Verdenoversættelsens studieudgave. Den har nogle forskellige tillæg, og her har vi tillægget, der hedder 1H, som handler om udtrykket den sande herre, altså på hebraisk, ha adon. Og der skriver de, at når den bestemte artikel ha sættes foran titlen adon, som betyder herre, så får man udtrykket ha adon, altså den sande herre. I M anvendes dette udtryk kun om Jehova Gud. Og jeg går ud fra, at M her betyder gamle testamente, fordi de citerer disse 9 steder, hvor udtrykket her don bruges i det gamle testamente. Og der er 9 forskellige skriftsteder her. Og der er 2 gange, står der her til slut, hvor at udtrykket her don
forekommer i flertal. Men essensen af det her er, at det hebraiske ord ha-adon kun bruges om Jehova Gud. Okay. I Romerne kapitel 10 og vers 9 her i studiebiblen af Ny Verdenoversættelsen, der står: For hvis du offentligt bekender det ord i din egen mund, at Jesus er Herre, og tror i dit hjerte, at Gud oprejste ham fra de døde, vil du blive frelst. Så er der en lille stjerne her efter ordet Herre, og her kan vi så se, at på hebraisk er ordet ha-adon brugt. Det ord, som udelukkende kun bruges om Jehova, er her brugt om Jesus. Men så har vagttårnet selv tilføjet en kommentar, at det betyder åbenbart her kun Herren, og altså åbenbart ikke den sande Herre. Og så har de endda tilføjet, at det ikke betyder Jehova. Men vi har jo lige læst, ha-adon er et hebraisk udtryk, der kun bruges om Jehova Gud. Skriftet her i Romerne kapitel 10 vers 9 siger altså, at Jesus er den sande Herre. Og hele Paulus' argumentation her i Romerne kapitel 10 og fra vers 9 til 13, det er, at Jesus er ha-adon. Han er den sande Herre. Og han fortsætter i vers 10: For med hjertet tror man til retfærdighed, men med munden bekender man offentligt til frelse. Altså hvis man bekender, at Jesus er Herren, som han lige har sagt i vers 9. Og han fortsætter så i vers 11 stadigvæk om Jesus. Skriften siger jo: Ingen som tror på ham vil blive skuffet. Der er nemlig ingen forskel på jøde og græker, for over alle er der den samme Herre, altså Jesus, det er stadig Jesus, som er rig nok for alle dem, der påkalder ham. Og så citerer Paulus i vers 13 fra Gamle Testamente, hvor han skriver: For, kolon, enhver som påkalder Jehovas navn, vil blive frelst. Hvis vi altså bekender offentligt med vores mund, at Jesus er Herren, så er der nemlig ingen forskel, nævner han nede i vers 12, på jøde og græker. For over alle er der den samme Herre, som er rig nok for alle, som påkalder ham. For enhver, som påkalder Jehovas navn, vil blive frelst. Paulus han citerer her i vers 13 fra Septuaginta-oversættelsen, hvor ordet Herrens navn bruges. Oprindeligt stod der Jave, eller Yahweh, eller Jehova, som nogen vælger at bruge, selvom at Jehova er et opfundet navn. Men det er lige meget. Lad os bare bruge det navn her. Pointen er altså, at Jesus er Gud, Jehova. Han er den, vi påkalder. Han er den Herre, vi påkalder, og som er rig nok for alle, som påkalder ham. Så det er et fantastisk stykke her i Romerne kapitel 10. Tilbage til de her tillæg i studiebiblen. Så har der et tillæg, der hedder et dag, som handler om Guds navn i de kristne græske skrifter. Som handler om, hvorfor at oversætterne af Ny Verdenoversættelsen har valgt at genindsætte navnet Jehova i den nye testamente. Og de skriver selv her, at på de følgende sider vil vi fremsætte en teori om, at Guds navn oprindeligt blev skrevet i det nye testamente, i citater fra eller hentydninger til det gamle testamente osv. Og de skriver længere nede, at vi kan tilslutte os ovenstående blot med den forskel, at det som her kaldes en teori, og det er en teori, det mener vi er en fremstilling af historiske kendsgerninger med hensyn til de bibelske håndskrifters overlevering. Okay. Det er altså en teori, at der oprindeligt har stået Jehova i de kristne græske skrifter.
Hvis det på et tidspunkt er blevet fjernet fra manuskripterne, så er jeg sikker på, at der havde været røre i de kristne menigheder rundt omkring. Og det vil helt sikkert være blevet nævnt et eller andet sted i eksterne kilder i verdenshistorien, at nogen pludselig forsøgte at fjerne Guds navnet fra de kristne græske skrifter, altså fra det nye testamente. Men ikke et sted i historiebøgerne læser vi om, at der har været en konflikt vedrørende Guds navnet, at det skulle være blevet fjernet fra manuskripterne. Tværtimod har vi over 5.000 originale manuskripter fra de første to århundreder, som, hvor ikke en eneste har JHVH nævnt. Men her i tillæg 1D i studiebiblen, der skriver vi så, der skriver de så angående genindsættelsen af Guds navn Jehova, at i århundredens løb er der blevet lavet mange komplette eller delvise oversættelser af de kristne græske skrifter til hebraisk. Sådanne oversættelser har genindsat Guds navn flere steder i de inspirerede kristne græske skrifter. Disse oversættelser betegner vi her med et J efterfulgt af et nummer, så de her J-dokumenter, som der henvises til i studieudgaven af Ny Verden oversættelsen, det er altså hebraiske oversættelser af de græske originale skrifter. Blot med den forskel, at de nu i de hebraiske oversættelser har genindsat navnet Jehova, eller JHVH. De her hebraiske oversættelser, de stammer tilbage fra 1555 som den ældste, altså 15. Nej, der er sandelig en, der er fra 1385. Så 1300, næsten 1400 år efter Kristus, har vi altså den første af de her hebraiske oversættelser, hvor man har forsøgt at indsætte Guds navnet Jehova eller Jave. Og resten af dem er så fra 1600-tallet, fra 1800-tallet og fra 1900-tallet er der også et par stykker. Men der nævnes videre her i tillæg 1D, at de har gengivet Guds navnet. De skriver her, de 237 gange, vi har gengivet Jehovas navn i hovedteksten i vores oversættelse af de kristne græske skrifter, har vi i hvert eneste tilfælde fundet bekræftelse i mindst en af de hebraiske oversættelser. Okay. Så deres kriterium for at genindsætte Guds navn var, at bare en af de her hebraiske oversættelser også havde genindsat navnet Jehova i det nye testamente. Så bekræftelse i mindst en. Så kommer der ellers en liste her i tillæg 1D med alle de steder i det nye testamente, hvor man har indsat navnet Jehova i stedet for Kyrios, som altså betyder Herren. Og det jeg viser her, det er de steder i 1. Peters brev, hvor man har indsat navnet Jehova i stedet for Kyrios. Og det er i kapitel 1 og vers 25 og i kapitel 3 og vers 12. Og efterfølgende er der så nævnt alle de mange J-dokumenter, altså alle de hebraiske oversættelser fra 1300-tallet op efter, hvor man har indsat det her Guds navn, Jehova. Så der er mange af de her hebraiske oversættelser, der også har sat tetragrammet ind i det nye testamente her i 1. Peter. Men kapitel 3 og vers 15 i 1. Peters brev er ikke nævnt her, fordi der har man ikke indsat Guds navnet Jehova. Og hvorfor har man ikke det? 1. Peter 3:15, der står, men I skal hellige Messias som herre i jeres hjerter. Og så er der en stjerne efter herre, og der kan vi se, at de her J-oversættelser, de her hebraiske oversættelser, der er 9 af dem, der her har indsat Jehova Gud. J-dokument 7, 8,
11, 12, 13, 14, 16, var der 16? Ja, 16, 17 og 24. Det er 9 af de her hebraiske oversættelser. Kriteriet for, at oversætterne af Ny Verden-oversættelsen ville indsætte navnet Jehova, var, at bare en af de her hebraiske oversættelser også havde indsat navnet Jehova. Men her har 9 af dem brugt navnet Jehova, således at der står, men I skal hellige Messias som Jehova Gud i jeres hjerte. Jeg har selv tjekket en af dem efter, jeg tror det er J7 eller også var det J8, og der står både Messias og tetragrammet JHVH i teksten. Vi kan også se her under stjernen, at nogle af de andre bibeloversættelser, det er så ikke de hebraiske, men nogle andre bibeloversættelser, de oversætter det skriftet som, at vi skal hellige Messias som Herren Gud i vores hjerter. Men oversætterne af Ny Verden-oversættelsen har selvfølgelig ikke indsat Jehova i det her skriftet, fordi det vil jo bare bekræfte, at Messias er Jehova. Og det er de ikke interesseret i, desværre. Men i deres egne noter er de blevet nødt til at skrive, at være ærlige og skrive, at alle de her mange hebraiske oversættelser, de har altså identificeret Messias som Jehova. Ja. Jeg har lige lavet et lille ekstra zoom for lige at gøre det lidt tydeligere. Men I skal hellige Messias som herre i jeres hjerte. Og den herre, det er Jehova. Jeg kommer i tanke om et skrift, som siger, ingen kan sige, at Jesus er Messias uden ved Guds ånd. Eller at Jesus er Kristus uden ved Guds ånd. Nå, det var en anden. Det var et sidespring. Her er et udsnit fra 2. Korinther kapitel 3. Og vers 17, der står, og Jehova er ånden. Det er nemlig, jeg ved det er så svært at forstå det her, men vi må jo acceptere, hvad Bibelen lærer, uanset hvor meget eller hvor lidt vi kan forstå det. Som jeg var inde på i min allerførste video, så er det jo ikke til at fatte, hvordan at Gud aldrig kan have haft en begyndelse, at han altid har eksisteret. Vi kan ikke forstå det med vores hjerner. Selvfølgelig kan vi heller ikke forstå Guds fulde natur. Men ikke desto mindre lærer Bibelen os, som, og endda jeres egen Bibel, Ny Verden-oversættelsen, viser, at Jesus bliver identificeret som Jehova. Selvfølgelig er faren også identificeret som Jehova. Og her i 2. Korinther kapitel 3, vers 17, er ånden med stort å også Jehova. I den græske originaltekst for dette her vers, står der selvfølgelig, at Herren er ånden. Og hvor Herrens ånd er, er der frihed. Men den er meget god her, fordi Jehova, det er den Gud, Jave, som vi kristne tror på, og det er også til ham, vi bliver døbt. Her i Matthæus kapitel 28 og vers 19, der siger Jesus, at vi skal gøre disciple, og vi skal døbe dem i et navn. I farens og søndens og den hellige ånds navn. Det er tre personer. Det er et navn. Der står ikke i det her skrift, at vi skal døbe dem i farens navn og i søndens navn og i den hellige ånds navn. Det står der ikke. Der står, at vi skal døbe dem i farens
og Sønnens og den hellige ånds navn. Her i Johannes kapitel 14, der kommer Jesus ind på hans forhold til faren. Og han siger her fra vers 10, tror du ikke, at jeg er i samhørighed med faren, og faren er i samhørighed med mig? Det jeg siger til jer, siger jeg ikke ud fra mine egne idéer, men faren, som forbliver i samhørighed med mig, gør sine gerninger. Tro mig, at jeg er i samhørighed med faren, og faren er i samhørighed med mig. Om ikke andet, så tro på grund af selve gerningerne. Okay. Vi kan se den græske tekst her ude ved siden af. Originalteksten. Og der står ikke noget om samhørighed. Der står, be you believing to me, that I in the Father, and the Father in me. Og vi kan se nogle af de andre engelske oversættelser her nedenunder, som er mere tro mod originalteksten, hvor der står, believe me, that I am in the Father, and the Father in me. Så Jesus taler altså her om, at han havde faren inden i sig, og at han også var i faren. Det her ord samhørighed hører ingen steder hjemme. For hele essensen af det kristne budskab er, at vi er kristne. Ordet kristen, det betyder salvet. Kristus, det betyder jo den salvede. Og hvad var det, Jesus var salvet med? Han var salvet med Guds ånd. Hvorfor blev de første disciple af Jesus kaldt for kristne af hedninger? Det var nemlig hedninger, der gav dem navnet. De begyndte at kalde de troende for kristne. Jo, det var fordi de kristne, de altid talte om den her salvelse, de havde fået, da de kom til tro, ved at de blev salvet med Helligånden. Helligånden kom ind og bo i dem. Og Jesus, han siger endda, at et sted, at ham og faren vil komme og tage bolig i os. Og han ville også sende Helligånden, og Helligånden vil også komme og tage bolig i os. Det er salvelsen. Det er det, der er det hele det kristne budskab. Det er derfor, vi bliver kaldt for kristne. Fordi vi forkynder om den her nye fødsel, den her dåb i Helligånd, hvor vi får Gud boende i vores hjerter med troen. Derfor taler Jesus om, at faren er i ham, og at han er i faren. Ikke i samhørighed med, det siger Jesus ikke i grundteksten. Jesus siger, at han er i faren, og at faren er i ham. Og det er altså kun Gud, der at det er muligt for det her. Jesus siger også et sted, at hvor to eller tre er forsamlet i hans navn, der vil han være iblandt dem. Jamen ingen skabning kan være flere steder på en gang. Selv ikke dæmonerne eller Satan. De er kun et sted ad gangen. Englene er også kun et sted ad gangen. Men Gud, han er alle steder. Han kan være mange steder på en gang. Og Jesus sagde selv, der hvor to eller tre er forsamlet, der vil jeg være iblandt dem. Og selvfølgelig er der mange steder på en gang, hvor to eller tre er forsamlet i Jesu navn. Så Gud består af tre personer. Gud er en, det siger Bibelen. Og vi må tage og acceptere alt, hvad Bibelen siger. Gud er en. Den er en Gud. Men den siger også, at der er tre personer, som går under navnet Jahve. Den siger, at Jesus er den sande herre. Den siger, at Helligånden er herren. Den siger selvfølgelig også, at faren, han er Jehova. Han er herren. Han er den sande herre. Ja. Kan du som Jesus eller som Jehovas vidne
Hvis du en dag står foran Jesus, som jo skal dømme alle, alt dom er blevet overgivet til syndens sidste, kan du som et Jehovas vidne, når du en dag står foran Jesus, foran hans dommersæde, sige ligesom Thomas her i Johannes kapitel 20, vers 28, som svar sagde Thomas til ham, altså til Jesus, min Herre og min Gud. Sagde Jesus til Thomas, hov, jeg er kun din herre. Nej. Jesus sagde til ham, er det fordi du har set mig, du har fået tro? Lykkelige er de, som ikke ser og dog tror. Så min herre og min Gud, kan du sige det til Jesus? Jeg kunne ikke gøre det, da jeg var et Jehovas vidne. Thomas, han kunne godt sige det til Jesus. Så hele mit liv, indtil jeg var 25 år, og ikke længere var et af Jehovas vidne, der blev jeg opdraget med, at faren var den højeste, at kun faren var Gud. Og Jesus, han havde en plads langt lavere. Han fik slet ikke lige så meget opmærksomhed og slet ikke lige så meget ære som faren. Men det næste skriftet, og det er det sidste, jeg vil vise, det siger noget helt andet. Og det er Jesus selv, der siger i Johannes kapitel 5, vers 22-23. Faren dømmer nemlig slet ingen, men han har overgivet alt dom til sønnen, for at alle kan ære sønnen, ligesom de ærer faren. Den, der ikke ærer sønnen, ærer ikke faren, som har sendt ham. Og læg mærke til, at vi skal ære sønnen, ligesom vi ærer faren. Og det er trist at se nogen, som hævder at tro på Jesus, slet ikke giver ham den ære, som han fortjener. Den bibelske Jesus er stadig at finde, selv i Nye Verdenoversættelsen. Men han er en helt anden Jesus, end den Jesus, som Vagtårnsselskabet forkynder. Og jeg vil opmuntre dig til selv at undersøge de her emner her. For som vi så i begyndelsen i det første screenshot, jeg viste jer. Nu skal jeg lige finde det frem her. Yes. Så blev vi opfordret til således. Du kan lade andre fortælle dig, hvad du skal tro og mene, men du kunne også selv undersøge nogle af vidnesbyrdene og drage dine egne slutninger. Så det vil jeg opfordre dig til. Lyt ikke til mig. Lyt ikke til andre menneskers tolkninger, forståelser, voksende lys osv. Nej, læs selv. Læs selv i Bibelen. Lad sandhedens ånd undervise dig. Hjælperen, som Jesus vil sende i hans sted. Han skulle vejlede os til hele sandheden. Og hjælpe os til at forstå det, vi læser i Bibelen. Og det er min opfordring til dig, der ser den her video. Undersøg selv de her emner her. Det har for mig været helt fantastisk. Det har været en stor oplevelse. Og det er en konstant oplevelse, fordi jeg at finde ud af alle de her ting, som jeg har været inde på i den her video indtil nu. Jeg kunne blive ved i lang tid endnu. Men jeg synes, jeg har forsøgt at begrænse mig til nogle af sådan, de sådan meget, meget direkte åbenbaringer i det nye testamente om, hvem Jesus virkelig er. Så tak fordi, at du gad at se med så langt her. Tak fordi, at du har vist interesse. Jeg håber, at du vil vende tilbage her til min kanal på et senere tidspunkt og se nogle af mine andre videoer, jeg også vil lave. Så ha' det godt indtil da.